Mit navn er Chris. Og jeg er Mikkel. Og vi har fået nogle flere spørgsmål. Ja, til vores vlog, eller vlog, som nogen kalder det. Ja. Og vi starter med den fra YouTube, den læser Mikkel op. Fra Battle Contents, der står, hvad er jeres yndlingsspil til PC og PlayStation 3, eller PS3? Assassin's Creed 3, Black Ops 2, det er faktisk rimelig fedt, selvom der er ikke så mange, der synes det, og Call of Duty generelt. Der er alle Assassin's Creed spillene, og Call of Duty, og alt det der, third person, og slet, og ja. Så har vi Heidi Jørgensen, der skriver, hvad synes I om mig? Altså du sidder nok efter... Hvad laver du? Ja, det er fucking ledning. Men du er virkelig sød og sådan noget, så jeg blev ved med at skrive videre med dig, og... Ja, selvfølgelig. Så står der, skal vi finde det? Vi kan skrive sammen i chat, så kan vi altid finde noget. Seriøst, ja. Mit udseende fra 1 til 10. 7, 8, 8, 9 stykker af det. Nu får den her. 8,5 så. Så har vi den der. Camilla Hansen har skrevet. Hvad synes I om sangen Gangnam Style? Den er meget god. Den er meget god. Ja. Ja, og det er vildt, at den har fået en milliard views og en milliard likes. Ja, okay. Det synes jeg. Det er sgu meget. Det er mere mere Justin Bieber nogensinde har. Ja. Både. Go Gangnam Style. Nå. Ja. Faktisk Kondi vs Coca-Cola. Ingen af dem. Det er også Camilla, der har skrevet det. Ja. Jeg er til Marinda. Nå, okay. Men jeg tager Coca-Cola. Selvom jeg godt kan lide begge dele. Caps eller fiskehat? Det er også for Camilla. Jeg ved ikke, hvad en fiskehat er, hvis jeg skal være helt ærlig. Har du aldrig set en fiskehat? Nej, det har jeg ikke. Det skal jeg vise dig selv. Okay. Altså, jeg sætter hår, så... Jeg er mest til caps. Jeg sætter hår, men skal det ske så nok også ikke. Men ellers så sætter jeg også hår. Slet ikke. Og så er der endnu et fra Camilla, der står Justin Bieber vs One Direction. Ja. Hvis man absolut skal vælge, uden at skal skyde sig selv, så vælg One Direction. Det er sygt, mand. Jeg tager helt klart One Direction, fordi jeg bryder mig ikke så meget om Justin Bieber. Jeg ved ikke hvorfor. Nej, jeg synes han er bedre, altså, siden hans stemme er blevet overgang. No hate, men jeg holder mig til One Direction, hvis det er. Okay. For Albert. Nej, vi har lige en med for Camilla. Nå ja, hun har skadet en før, som ikke noget. Der står, spørger jeg for meget? Stiller jeg for mange spørgsmål? Ja. Ja. Ja, det er godt. I mange forskellige kommentarer. I stedet for bare at skrive det i en og samme kommentar. Så hellere vente. Men så har vi en fra Albert. Albert Jordan Svensson, sorry. Der står, hvad fik I julegave? Vil du starte? Okay. Jeg fik computeren, vi afspiller fra nu. En ny telefon. Og lad være med det der. Undertøj, som jeg giver at vise. Jeg giver ikke til at se det. Det er noget andet, sådan lidt småsær. Det lyder bare ulækkert. Hvis vi tæller det hele, sådan alt i alt, så har jeg fået det er jo af Mikkels mor. Ja. Og fordi vi kan. Ja, og så har jeg fået et helt masse af min storebror, som han bare ikke kunne passe, men altså, og nogle strømper, nogle underbukser, og 500 kroner, og noget chokolade. Og Fortnite til det. Ja, og så min sidste gave også på vej til min tablet tastatur. Awesome. Ja, så havde vi egentlig en mere på YouTube, som jeg bare tænkte os at lade være, men den synes jeg alligevel vi skal tage, fordi det er fra I Miss You 205, der står lav en video om jeres julegave. Nej. Altså, det bliver vi overvejer det måske til senere, men nu nej. Ikke nu. Måske om meget lang tid. Det bliver ikke nu. Det bliver heller ikke måske. Kun måske. Men det var vel det vi havde. Det var det vi havde denne gang. Så hvis I vil høre noget mere fra os, så læg nogle flere kommentarer på vores fanside, og I får et link af vores fanside
Og Ja, og læg nogle kommentarer på YouTube. Ja, og forresten, det skal lige siges, at i næste uge, det vil sige for mandag, der laver vi lige en introvideo. Altså ikke sådan mega vild sej eller sådan noget. Nej, vi siger bare, hvad vi skal lave i den uge, og så kan I så skrive kommentarerne. Hvad, altså det bliver en trailer week, hvor I skriver nogle film, I kan lide, eller nogle film, I gerne vil vide, hvad vi synes om. Eller nogle film, I har overvejet at se, hvor I så sender trailerne til os. Og så kan vi for eksempel beskrive lidt om. Ja, så kan det være, vi har set den, eller... Så siger vi siger, hvad vi synes om filmen, og så er det det. Ikke andet. Men er det ikke også til, vi ses? Hej hej!